Hej og velkommen igen. Der var lige nogle ting, jeg havde forberedt, vi kunne kigge på. Ja, ting, jeg har fundet her det sidste døgns tid med Galaxy Nexus, som jeg lige vil dele af små finurlige ting. For eksempel hvis nu man lige går ind i Twitter-applikationen, og så går ud i lockscreenen, kan I se, så er der sådan en så er menuknappen dernede på Twitter. Så hvis du trykker på det, så rykker man ind i Twitteren. Ja, vi tager den lige igen. Så kan man se den der menuknap, eller det, jeg ved ikke om det må være en bug eller et eller andet, siden at den blev vist. Jeg vil ikke umiddelbart mene, den skulle være der. Jo, så fandt jeg ud af herinde i browseren, at hvis man går op her, skal vi se her, hvis du går herinde i tabs, så her hvor man kan få lov at lave en ny tab, det var ikke der, så kan du vælge her på menu knappen, der kan du vælge en incognito fane. Og altså jeg vil næsten regne med, at det er det samme som på i Chrome, Googles browser, hvor den så ikke gemmer eller cacher det indhold, du så har åbnet de tabs og formularer, du taster ind i login-feltet og sådan noget, det bliver så heller ikke gemt. Og så vil jeg også og så gemmer den ikke søgehistorikken. Og så jeg tog den ud af opladeren i morges, telefonen. Jeg vil lige prøve at gå ind i indstillinger og ned i batteriet. Så kan vi se her, jeg har 27% tilbage på telefonen. Jeg har brugt den i 10 timer. Hvor Bluetooth og så videre ellers bare har kørt, og Wi-Fi har kørt fuldstændig, og skærmen den har egentlig sat til auto brightness. Jeg vil lige prøve at gå ind. Her kan man se hvad det er. Så Wi-Fi, det har stort set været slået til hele tiden. Jeg ved ikke rigtigt, fordi det er på mit arbejde, vi har lidt problemer med, der er ikke rigtig noget 3G, og alligevel så er der en lille bit smule 3G-signal. Så der står radioen og cykler rundt mellem 2G og 3G. Jeg kan ikke rigtig finde ud af, om det tager en masse strøm fra mig eller hvad. Men altså, jeg synes det er okay. Jeg tror min Galaxy Nexus, Galaxy S2, den kunne nok godt, hvis jeg ikke brugte, jeg bruger Juice Defender, nu vil jeg lige vente et par dage med at slå det til på den her Galaxy Nexus, men hvis jeg ikke brugte Juice Defender på Galaxy S2, så tror jeg også, jeg havde brugt den i løbet af sådan en halv dags tid der, af halv døgn. Men det var alt, hvad jeg havde for nu, og I må skrive, hvis der er mere, I vil vide. Hej hej.